Yes. Jeg vil starte med at fortælle lidt om kvindens hormoner og hvordan de bliver dannet. Vi starter op i hypotalamus, som er et lille center i hjernen, som regulerer kønsdriften, stofskiftet, appetitten, temperaturen og vandbalancen i kroppen. Og hypotalamus sender så GnRH ned til hypofysen. Og GnRH det stimulerer dannelsen af hormonerne LH og FSH, altså de overordnede hormoner. Nede i hypofysen, der bliver FSH og LH jo som sagt dannet, og hypofysen det er en hormonproducerende kirtel. LH det stimulerer ægløsningen og udskillelse af progesteron, mens FSH stimulerer udviklingen og udskillelse af østrogen. Og de her to overordnede hormoner, de sendes så ned til æggestokkene via blodet, og dernede bliver østrogen og progesteron produceret i folliklerne og det gule legeme. Ja. Så vil jeg så fortælle lidt om menstruationscyklusen for kvinder. Og den her cyklus den består af 4 dele. Vi har menstruationen, follikelfasen, ægløsningen og lutealfasen. Cyklusen den starter med, at hypotalamus jo som sagt sender GnRH ned til hypofysen, som danner FSH og LH, som så bliver sendt ned til æggestokkene, hvor der produceres østrogen og progesteron. Og vi starter med den her lille kurve her. Vi kan se, at i starten af cyklusen, der stiger indholdet af FSH i blodet, og det gør den, fordi at FSH stimulerer folliklernes vækst, men i resten af cyklusen, der forholder den sig rimelig lav og rimelig stabil. Men fordi det stimulerer folliklernes vækst, kan vi se her, at folliklen den bliver større og større. Og fordi at østrogen det bliver dannet i folliklen, så stiger indholdet af østrogen også i takt med, at folliklen den vokser i størrelse. Her, efter cirka 14 dage, så sker der en ægløsning, og det gør den, fordi at niveauet af LH det stiger meget markant, og det gør det, fordi der sker en positiv feedback med østrogen. Altså der er rigtig meget østrogen, og så bliver der dannet rigtig meget LH. Og den her LH, den så får så folliklen til at briste, så der sker en ægløsning. Og så er det jo, at der bliver dannet det gule legeme. Og progesteron, det bliver dannet i det gule legeme, så derfor stiger indholdet af progesteron efterhånden, som det gule legeme kommer til. Til sidst i cyklusen, der, hvis man så ikke bliver gravid, så udstødes det gule legeme, og slimhinden den udstødes, og der falder produktionen af østrogen og progesteron markant. Jeg glemte lige at sige, at grunden til, at indholdet af FSH i blodet den falder her, det er fordi der sker en negativ feedback med østrogen. Altså der kommer mere østrogen, hvilket betyder, at der kommer mindre FSH. Og fordi FSH'en den daler, så bliver der heller ikke modnet en ny follikel. Så vi vil jo helst have, at der kun bliver modnet en follikel ad gangen, så det er derfor, at det daler her. Til sidst vil jeg gerne lige forklare, hvad der sker i livmoderen. Og der sker det, at der opbygges en slimhinde i løbet af hele cyklusen. Og den bliver tykkere og får tilført mere blod, så den har næring til et muligt befrugtet æg. Altså den gør sådan set klar til at modtage et befrugtet æg. Når det så er, at ægget ikke bliver befrugtet, så udstødes slimhinden, og det er så den, som vi ser som selve menstruationen. Okay. Som jeg allerede lidt har nævnt tidligere, så har vi noget, der hedder positiv feedback og negativ feedback, som regulerer vores hormonniveau i kroppen.
Hvis vi starter med positiv feedback. Hvis vi siger, at A er østrogen, og B er LH, så har vi rigtig meget østrogen, og det kommer så ud i blodet og sendes op til hjernen, som så får besked på at danne mere LH. Og så går det tilbage igennem blodet til østrogenen, og så bliver der dannet mere af det, og sådan går det så i rundkreds. Ved negativ feedback, hvis vi igen siger, at A er østrogen, så er B FSH, ser vi, at der er rigtig meget østrogen, og det bliver så endnu en gang sendt ud i blodet op til hjernen, hvor det så får besked på at danne mindre FSH. Så der kommer mindre her. Ja. Med den her figur kan man blive klogere på den hormonale kontrol af æggestokkenes funktion. Starter ved GnRH, som vi ved stimulerer dannelsen af FSH og LH. Og FSH, det stimulerer så dannelsen af folliklen, eller modningen af folliklen, plus produktionen af østrogen. LH, det stimulerer dannelsen af østrogen i folliklens celler, plus den stimulerer dannelsen af progesteron og østrogen i det gule legeme. Både østrogen og progesteron hæmmer dannelsen af FSH og LH ved negativ feedback. Altså den er negativ, heroppe giver GnRH, derfor danner mindre LH sammen her. Så ved ægløsningstidspunktet, der har vi en rimelig høj koncentration af østrogen, og den danner så ved positiv feedback rigtig meget LH. Det gør den ved positiv feedback, så der dannes meget GnRH, som så får LH til, eller producerer rigtig meget LH ved positiv feedback. Derudover så går der også noget progesteron og noget østrogen ned til livmoderen, som er med til at danne den her livmoderslimhinde, som skal være klar til det befrugtede æg. Af den her graf, der kan man så se ens kvindes hormoner igennem hele livet. Starter ved 11-13 års alderen, der hvor kvinden kommer i puberteten. Der begynder der at dannes rigtig meget østrogen, og også de overordnede hormoner, FSH og LH, dannes. Når kvinden så er de der 17-18 år, så er det så, at østrogenen og FSH og LH, det har noget, altså man er fuldt udviklet, så det har et rimelig stabilt niveau. Så her ved cirka 50 år, der kommer kvinden så i overgangsalderen. Og det der sker, det er, at æggestokkene, de stopper med at reagere på FSH og LH, og der sker et fald i produktionen af østrogen, fordi æggestokkene holder op med at producere det. Og så fordi at der ikke er så meget østrogen, så stiger indholdet af FSH, fordi der ikke er nogen negativ feedback. Og LH, det stiger så, fordi der ikke er nogen positiv feedback.